Velkommen til. Det her det er en video, hvor vi rangerer spillerne i 2024 hos Real Madrid, for at se, hvem vi måske skal beholde, hvem der har været verdensklasse, og hvem der måske lige skal op på hesten igen. Lad os bare springe ind i det. Det her det er sådan, vi rangerer det. Vi har en af verdens bedste spillere, det er S, og det er hele 24. En af de bedste spillere for Real Madrid, det er A. En solid spiller hos Real Madrid i 2024, det er B. En spiller, der har potentiale hos Real Madrid i 24, det er C. En spiller, der som slet ikke har levet op til forventningerne i 2024, det er D. Og F har slet ikke niveau til Real Madrid, så han skal bare ud og bare sælges. Lad os komme ind i det. Jesus Vallejo, nummer 26. Han har ikke niveauet. Jeg kan huske en kamp, hvor han blev skiftet ind, og vi lige ved at smide hele sejren. Det er 2 mål, der går ind i hans side. Det irriterer mig lidt, jeg ikke kan huske lige præcis, hvilken kamp det var, men han bliver skiftet ind, og ja, de scorer 2 mål, sådan bang, bang. Så han har ikke været ret god, og ja, han har simpelthen bare ikke niveauet. Han skal sælges, han skal væk, han skal lejes ud et eller andet, han skal sgu ikke være i klubben, og vi får ikke brug for ham. Især ikke, når vi har sådan en solid spiller fra akademiet, som er Raúl Asensio. Og også den næste spiller, der kommer, det er David Alaba, som har været skadet næsten hele sæsonen. Og han er stadigvæk efter Alaba, selvom Alaba han er skadet. Men lad os bare gå videre til Alaba. Ja, han har ikke rigtig spillet på grund af skader. Når han så har spillet, så har han set lidt ud, som om han er lidt nervøs, eller har måske lidt ondt eller noget. Men ja, ellers så jeg håber, at han kommer godt tilbage igen og bare går ind og tager pladsen igen. For det har vi virkelig brug for. Kepa Arrizabalaga hedder han godt nok. Men ja, han har sgu ikke niveauet. Han fik nogle chancer efter Courtois han blev skadet, hvor vi ikke gav Lunin chancen af en eller anden årsag. Men han fik chancen, og han tog den på ingen måde. Han var ikke ret god, han så usikker ud, og ja, så er historien jo så bare den, at han ikke fik mere spilletid og røg tilbage igen. Og hvilket også er helt på sin plads, for han har slet ikke niveau. Det synes jeg i hvert fald ikke. Så har vi Endrick, vores gode, unge Endrick. Og jeg har valgt at give ham C, fordi at jeg synes, at når han kommer ind, så viser han alligevel hans potentiale, især på i starten, hvor han bare bliver skiftet ind og bare, kører på. Altså, han er virkelig utrættelig. Og jeg husker tydeligt det mål, hvor han har Mbappe på højre side, Vinicius på venstre side, og så sparker han bare 25 meter udefra, eller 30 meter udefra, og banker den ind. Det er sådan en rigtig Pelé-type. Jeg personligt så elsker jeg det, og jeg håber, at han kommer til at gro og vokse endnu mere og få mere spilletid og mere erfaring i 2025. Men alt i alt så synes jeg, at han viser sit potentiale, og jeg vil ikke give ham D, fordi jeg synes ikke, han har fået nok D eller B, for jeg synes ikke, han har fået nok spilletid til ligesom at enten kunne vise sig mere eller falde mere igennem. Så C, det synes jeg, det er meget passende for ham, i det han viser sit potentiale. Fran Garcia. Han har fået C eller B, sådan en af de to vil jeg mene. Fordi i de fleste kampe, der er han jo egentlig solid nok. Jeg synes bare stadigvæk, han mangler en del defensive egenskaber. Jeg synes ikke, han er ikke så god defensiv. Offensivt, der er han rigtig god, kommer med i overlappene hver eneste gang. Han lægger nogle rigtig, rigtig fine og gode indlæg, og meget skarpe indlæg. Men rent defensivt, det er som om han fornemt bliver på færbolden, eller booster lidt for meget frem i nogle situationer, hvor han egentlig skal afvente en lille bitte smule. Så det synes jeg godt nogle gange, det kan sælge vores forsvar. Så derfor han ikke er højere, og måske endda er nede på en C. Dog vil jeg stadigvæk sige, at jeg kan godt se, hvad Real Madrid har set i ham, eller hvad vi har set i ham, da vi købte ham fra Rayo. Men der mangler stadigvæk lige lidt før, at han for mig er en starter i hvert fald. Dani Ceballos. Ja, jeg kan ikke så godt lide Dani Ceballos, men man må også bare sige, at da vi har lidt under en del skader og så videre, og han er kommet ind og fået chancen, så har han egentlig også grebet chancen
og har egentlig været meget solid. Jeg synes dog stadig, at han har en masse mangler, som skal forbedres. Blandt andet, at han i forsvaret dribler for meget. Han skal simpelthen ikke drible så meget nede i det forsvar. Jeg er ved at flå håret af mig selv, hver eneste gang jeg ser det. Det er noget, du lærer som U10-spiller. Lad være med at drible ned i eget felt. Men ja, selvom han har fået et B, så for mig er han stadigvæk ikke nogen starter, fordi vi har så gode spillere på midtbanen. Så ja, det er ikke lige... Han er ikke lige min kop te, men når han nu skal spille, så synes jeg faktisk, at han gør det okay. Eder Militao. Ja. Han har ikke rigtig lignet sig selv, efter han kom tilbage fra skaden der i marts med korsbåndet. Og nu er han jo så ude med skade igen, desværre. Men når han er på sit topniveau, så er han en af de bedste centerbacks, vi overhovedet har. Og nok også en af de bedste centerbacks i der liga. Men han har bare ikke lignet sig selv, efter han er kommet tilbage. Han har virket passiv. Måske lidt for... måske ikke passiv. Han har passet på sig selv. Måske lidt bange, men han har også været lidt for energisk og hoppet frem i nogle situationer, hvor han måske skulle have blevet på benene. Men alt i alt, hvis han kommer tilbage fra skade og finder sit gamle jeg, så er jeg slet ikke i tvivl om, at han går direkte ind i startelveren igen. Ja. Lucas Vazquez. Ja. Den er måske lidt kontroversiel, men jeg synes, han er en bundsolid vikar for Carvajal. Men han er heller ikke mere end det. Han er fin, men han er ikke en starter. Det mener jeg ikke. Jeg mener stadigvæk, at vi skal ud og hente en højre bak som erstatning for Carvajal, og Carvajal han kan mere, i det han også er skadet. Men ja, han er en god substitut, han er en god bænkspiller at have, fordi han er så versatile. Han kan så meget. Han kan også spille højre kant, han kan også spille højre bak, og han kan sikkert også spille center midt, hvis han skal det. Men for mig der bliver det bare ikke mere end et B, fordi at jeg synes ikke han har nok til at være en starter for Real Madrid. Rossello. Det er lidt en anderledes rating, men jeg har valgt at give ham A. Der har jeg, fordi uden ham der vinder vi simpelthen ikke Champions League med det han leverer mod Bayern München. Jeg synes bare generelt han er så vanvittig undervurderet, da vi havde ham. Altså jeg savner ham stadigvæk nogle gange. Jeg synes stadigvæk han kunne pynte på holdet. Han er bare en spiller der er mega uselvisk og bare ved klubben det bedste, og et eller andet sted er ligeglad med hans goal total og hans assist og så videre. Han gør bare det der skal gøres i klubbens tjeneste. Og at han så også banker mellem 15 og 20 mål ind i sæsonen, det er jo bare flot. Altså, jeg synes stadigvæk godt, at vi kunne have brug for ham, men jeg kan godt forstå, at han stopper. Han stopper på toppen. Jeg savner ham bare stadigvæk rigtig meget. Luka Modric. Han er en solid mand at have på bænken, synes jeg. Men efterhånden, så kan man også godt se alderen. Han er snart 40 år. Og det skal slet ikke til noget fra ham. Han er nok den bedste center midt, sammen med Toni Kroos, vi har haft nogensinde i Real Madrid. Der er selvfølgelig også i Danmark, men han er nok en af de bedste overhovedet. Men nu synes jeg også bare godt, man kan se, at nu er alderen ved at trykke. Jeg tør dog stadigvæk ikke sende ham på pension, fordi vi så alle sammen, hvad der skete med Kroos. Så derfor så mener jeg stadig, at han er rigtig god at have i omklædningsrummet, bænken på træningsbanen, ligesom til at støtte og lære de andre op, som for eksempel Jude Bellingham og Arda Güler og de her forskellige. Det mener jeg kun, det kan være et aktiv for klubben. Så har vi Ferland Mendy. Han er en forsvarsspiller med meget stort F. Han er ikke ligefrem den bedste offensiv. Han ved ikke helt, hvornår han skal sparke på mål, og hvornår han skal aflevere. Men defensivt, der vil jeg mene, han er i hvert fald af top 5, måske top 10 i verden. Fordi han er så god defensivt. Det synes jeg i hvert fald, det er min holdning, at han er det. Men jeg vil ikke have noget imod, hvis vi hentede en spiller som Alphonso Davies eller Theo Hernandez i klubben. Men jeg føler ikke,
at det er Mendy på venstre bakken, der står først for til salg. Der synes jeg, Frank Garcia står før ham. Jeg synes, Mendy er bedre end Frank Garcia. Og hvis vi ikke henter nogen, så er det Mendy. Jeg føler, der er starteren på holdet. Men det vil ikke gøre mig noget, hvis vi hentede en venstreback. Som sagt før, Alfonso eller Theo Hernandez. Så har vi Kylian Mbappé, ny mand i klubben. Jeg vil valgt at give ham C. Jeg synes ikke, han har vist det bedste fodbold for os endnu. Han har været lidt, der har været lidt tilvændingsperiode, hvor han lige har skulle vende sig til det hele, tror jeg. Vende sig til La Liga, vende sig til spillestilen, og det her med, at han skal op og ligge som top striker nu som 9'er. Men i bund og grund, så er jeg fuld af håb for fremtiden, fordi at de sidste 3 kampe, han har spillet, der har han virkelig spillet godt. Især den sidste her før nytår, der har han virkelig været god. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at han nok skal komme frem til at blive vanvittigt dygtig og blive en kæmpe aktiv på den måde. Han sagde også i et interview, at der ikke er nogen, der kommer til at fortryde signingen af ham til klubben, så jeg håber, han har ret. Så har vi Arda Güler, vores diamant. Jeg vil gerne se, igen ligesom Endrik, man kan sagtens se potentiale, man kan se, hvor god han er. Han har så ikke fået det meste spilletid, men jeg tænker, at det nok skal komme i og med, at Modric, han ligesom hjælper ham med ligesom at tilføre flere ting til hans spil, så han ligesom kan udvikle sig lidt mere og have lidt bredere albuer, forstået på den måde, at han skal ture mere. Men ja, ligesom Endrik, så er jeg sikker på, at i 2025, der skal han nok komme til at få en masse mere spilletid og udvikle sig mere og vise mere over for os fans. Så det er jeg helt sikker på. Brahim Diaz. Jeg valgte at give ham B, og det er min holdning, men jeg synes, han er en rigtig, rigtig god indskifter. Når han starter ind, så har han så også sine momenter, men der er også bare tit, hvor han falder ud af kampen, eller falder lidt igennem. Men alt i alt synes jeg, han er en vanvittig dygtig spiller, og man kan jo også se, hvorfor vi har hentet ham tilbage fra Milan. Men jeg synes stadigvæk, han er bedre som indskifter. Det holder jeg fast i, fordi han kommer ind og kan ligesom give kampen noget mere gejst, fordi han har så meget at gå på mod. Og det er noget, jeg rigtig godt kan lide ved ham. Og det håber jeg virkelig, at han holder fast i. Også selvom han måske ikke kommer til at spille fra start hver kamp. Nacho Fernandes, El Capitano. Han tog et kæmpe step op i 2024. Det er derfor, jeg har givet ham et A. Han var nok en af de vigtigste forsvarsspillere, vi overhovedet havde. Han tog så meget ansvar. Da han står der med tyrefægter og Nel Dodo, der blev vundet Champions League, det er så flot. Altså, der var sgu noget, der blev rørt ind i mig i hvert fald. Og jeg synes også, at El Capitano, han mangler på banen lige nu. Han har den der Real Madrid DNA, og jeg føler, at vi mangler den lige nu i nogle af de kampe, som vi taber. Så han er savnet, det vil jeg sige, og alt det bedste til ham. Så har vi Rodrigo. Den mand, han kan spille fodbold, det er også der, hvor jeg givet ham af. Der er ikke så mange dårlige kampe for ham, men jeg har ikke givet ham S, fordi at jeg føler, at der er flere, der er bedre end ham. Så han er ikke en af verdens bedste, men han er en af de bedste i Real Madrid. Og han har potentiale til at blive en af de bedste, hvis han fortsætter med den kurve. Han er jo meget opadgående lige nu, så jeg synes, han er virkelig, virkelig, virkelig dygtig. Og hvis vi skal tage udgangspunkt i de sidste 3 kampe, som vi gjorde med Mbappé, så har han scoret 3 mål i 3 kampe, så det er bare vanvittigt flot. Sidste år i Champions League, der var han jo også bare mega vigtig for os. Så jeg vil bare sige, A, det er fortjent for Rodrigo, og jeg håber, det bliver endnu vildere i 2025, og jeg ser frem til at se, hvad han kan bidrage med. Så har vi André Lunin. Ja, han har valgt at give ham A for sidste sæsons performance i 2024. Med Courtois ude, der blev han lige pludselig prime Casillas. Altså han er i hvert fald en af grundene til, at vi, ligesom Rosello, kom i finalen i Champions League og vandt. Han var vanvittigt dygtig, han tog et step op, han tog lige pludselig alt ansvar på hans skuldre, og jeg synes bare, at han var vanvittigt dygtig. Jeg vil så også sige, efter Courtois tilbagekomst, der var det lidt som om, at Lunin han også sådan tog et lille step tilbage, sådan og siger, okay, nu er det ikke mig mere, nu er det Courtois. Men alt i alt, der synes jeg helt sikkert, at A, det er fortjent, han får det, Lunin. Så har vi Courtois, Thibaut Courtois. Og jeg valgte ham S, for jeg synes, han er bare klart verdens bedste keeper. Han er så vigtig for hele vores hold, hele vores dynamik. Han kan afgøre en kamp selv.
Der er så mange 1v1 situationer, hvor han nupper bolden, hvor man tænker, hvordan gjorde det? Eller lange skud, som i sidste kamp vi spillede, hvor der var et langt skud helt udefra, som kom ned i højre hjørne, og han piller den bare. Altså, jeg synes, han er så god. Og for mig, der er han verdens bedste keeper. Altså, sådan er det bare. Og han kommer til at blive legendarisk i 2025, tror jeg. Hvis han kan holde sig skadesfri i hvert fald, så er jeg sikker på, at han kommer til at blive vanvittig god. Men ellers har jeg ikke så meget at sige. Verdens bedste keeper for mit vedkommende. Aurélien Tchouaméni. Jeg vil give ham A. Og det er ikke for den her del af sæsonens performance, for der har han faktisk ikke været god. Men vi må heller ikke glemme, hvor vigtig og hvor god han var i starten af 2024. Jeg kan huske 2 kampe i Champions League mod Leipzig, hvor han bare stepper op og bare spiller, røven ud af bukserne og bare løber og laver de gode beslutninger, de gode afleveringer. Han spiller center midt, han spiller centerback hedder det, og han spillet bare vanvittigt godt. Også mod Manchester City i sidste sæsons Champions League var han jo også bare crazy. Altså. Så det er derfor, jeg valgte at give ham af. Det er simpelthen fordi, at vi må ikke glemme, hvor god han egentlig var i starten af året. Toni Rüdiger. Ja. S, selvfølgelig. For mig der er han verdens bedste centerback. Der er simpelthen ikke nogen bedre for mig. Altså jeg er ligeglad om du siger Saliba, eller om du siger Kubarsi, eller du siger Van Dijk. Altså for mig, Rüdiger, verdens bedste centerback. Han er den vigtigste forsvarsspiller vi overhovedet har. Der er ikke nogen, der er vigtigere. Altså det er den mand, der skal carry os igennem 2025, hvis der er flere skader. Og så for mig, lige nu som det ser ud, der er nu erstatteligt. Og hvis vi snakker om starten af året 2024, så bare se, hvordan han lukker Haaland fuldstændig ned. Og altså, han er bare verdensklasse, han er verdens bedste centerback. Det er derfor, han har fået S. Eduardo Camavinga. Ja, A. Han kan spille alt med klasse og med stil. Han er måske ikke top 10 i verden, men på Real Madrid, der kan han snilt komme op på en 5-6 stykker. For jeg synes, han er så god. Han er så versatile. Han kan spille alt. Han kan spille venstreback, han kan spille DM, han kan spille center midt, han kan sikkert også spille venstre wing, hvis han skal det, eller højre back, eller målmand. Han kan bare spille alt, den mand. Han er klasse, og han er så vigtig for vores trup, fordi han er så dynamisk også. Altså han vil klubben det bedste, og det er lige meget, hvor Ancelotti siger, han skal stå. Så står han der, og så spiller han det med stil og klasse. Den mand, han har min respekt. Dani Carvajal, som desværre er skadet. Da han ikke var skadet, der var han verdens bedste højreback. Den er ikke længere. Jeg gider ikke engang diskutere det. Verdens bedste højreback. Og hvis vi kigger på holdet nu efter skaden, så kan vi også bare mærke det. Det er ikke det samme over den højre side der, som det var, da Carvajal han var der og løb op og ned ad linjen og smed nogle fantastiske indlæg og hænderne bag ryggen og ind i feltet og forsvaret og lavede de gode tacklinger og skubbede over med skulderen. Han var verdens bedste højreback. Og det kunne du også bare se i starten af året. Altså, han er bare god. Og jeg savner ham. Og når han engang stopper, så håber jeg, at vi får en lige så god højreback. Fordi man kan bare se, hvor vigtigt det er. Især for os. Toni Kroos, som desværre er gået på pension. Ja, S selvfølgelig. Han er en af verdens bedste fodboldspillere. Den er ikke længere. Nu har han så stoppet. Men den bedste midtbane, vi havde i 2024 sammen med Jude Bellingham, den er ikke længere. Det er sådan, den er. Og efter hans pensionering, ja, der har det bare været generelt mega hårdt for dem, fordi vi ikke har den her spiller, der bare kan trække alt tempo ud af en kamp, og dirigere og tage taktstokken og bare fortælle, hvordan kampen skal ligge. Altså, jeg kan tydeligt huske nogle mål med Vinicius Junior og Kroos, hvor Kroos han bare gør sådan noget til Vini, og så bare ligger en perfekt bold, og Vini scorer. Altså, vi mangler ham, og jeg vil ønske, at han kan lige et år mere, men sådan skulle det desværre ikke være. Federico Valverde. Ja, S. Han er bare verdensklasse. Den mand, han kan ikke score normale mål. Han løber sine lunger ud og kæmper til det sidste. For mig der er han en ægte kapitano. Altså, den mand, han er så god. Når vi lige mangler et mål, så vil være det, han kommer bare over 30 meter ud og klasker den ned i hjørnet. Eller på et frispark ned i hjørnet. Eller op i hjørnet. Det er fuldstændig ligegyldigt. Han løber frem, han løber tilbage. Han er overalt på banen. Altså, han minder mig mest af alt om en Kanté på steroider. Altså, helt seriøst. Altså, han er så god. Han er så god. Og de tynde ben, de kan sparke så forbandet hårdt. Det er helt vanvittigt. Men jeg vil også bare sige,
Jeg håber, han får anførbindet. Nu har han fået nummer 8. Giv ham anførbindet. Den mand, han har simpelthen fortjent. Han er bare god. Jude Bellingham. S, selvfølgelig. Han er verdensklasse. Dog vil jeg så sige, på den her side 2024, der har han haft nogle små udfordringer med ankomsten af Kylian Mbappé, hvor han ikke skulle spille den samme rolle, som han spillede i starten af året, hvor han scorede masser af mål. Men jeg kan også se, at han så småt er på vej tilbage til sit topniveau, og han måske også har indset, at det ikke er målet, han skal score med, men han måske skal være i oplæggerens rolle lidt mere. Og så er der jo bare 3 ting, man kan sige om Jude Bellingham. Perfekt touch på bolden, knivskarpe afleveringer og en legendarisk vending. Altså den mand, han kan stå imellem 5 spillere og stadigvæk ikke miste bolden. Det er jo jaw-dropping, det han gør. Det er fuldstændig vanvittigt, og jeg er så glad for, at han spiller i Los Blancos. Og den sidste spiller, det er jo selvfølgelig Vinicius Junior. Ja, han har fået S, fordi han er verdens bedste fodboldspiller i 2024. Selvom Modric han vandt Ballon d'Or, så ved vi alle sammen godt, hvem der fortjente den. Jeg skal ikke køre på det der med, at det er fordi han ikke opfører sig ordentligt. Vinicius Junior var den bedste spiller i 2024, så er det sagt. Han vandt også den bedste award. Det siger måske også noget. Og uden ham, der ville det simpelthen ikke være, hvor vi er i dag. Han er bare vanvittigt god i starten, og han har også været god efterfølgende. Jeg vil dog sige, at selvom at jeg er uenig i, at det skal tælle i Ballon d'Or, så skal han stadigvæk opføre sig bedre, for jeg er træt af at se, at han kaster sig og filmer og løber op i hovedet på dommerne og skælder ud til højre og venstre. Vinicius Junior, du skal bare have det sjovt med at spille fodbold, og så skal du bare blive ved med det, du gør. For du er vanvittigt dygtig, og du har slet ikke brug for at kaste dig. Du er så god. Og ja, ham og Mbappé, jeg er sikker på, at det bliver en deadly duo op foran. Jeg er så sikker på, at det her det bliver vanvittigt godt i 2025. Og jeg kalder den allerede nu. Der hvor der står 15 på Vinicius Junior skulder, der kommer det til at stå 16 til sommer. Og så det var egentlig alle spillerne. Så vil jeg egentlig bare sige tusind tak fordi I så med. Like og subscribe. Og så farvel her fra Real Madrid fanatikerne. Amen. Amen.